Denne her video handler om smerter, og alle oplever jo smerter. Men hvis du skal arbejde i sundhedsvæsenet, kommer du til at møde mange patienter og borgere, som har smerter, også af mere alvorlig karakter. Det kan være smerter, som opstår ved traumer, men også ved mange forskellige sygdomme og efterkirurgiske indgreb. Og derfor bliver smerter hos patienterne en stor del af din hverdag som sundhedsprofessionel. Og smerter er ikke bare ubehagelige for patienterne. De kan også give vigtig information om traume og sygdom, og så er det samtidig vigtigt at lindre patienternes smerter. Og for at du kan gøre det, skal du selvfølgelig vide noget om smerter, ligesom du skal kende til behandlingsmulighederne. Så i denne her video kommer du til at lære en masse om smerter, og de vigtigste emner og begreber er blandt andet den internationale definition af smerte og konsekvenser af smerte. Du kommer også til at høre om nociceptiv smerte, herunder somatisk og visceral smerte, og jeg kommer ind på neuropatisk og nociplastisk smerte, og så kommer du også til at høre om smerteamnese og ikke mindst, hvordan man lindrer smerter hos patienter og borgere. Og vi starter fra toppen med en definition på smerter. For hvad er smerte?